Hallo Svanks, velkommen til den her video, hvor i dag en af mine venner har fået det der motherfucker, som jeg ikke ved, hvad er. Hvad hedder det? Et segboard. Ja, segboard, mand. Prøv. Ja. Hvad gør man? Du skal bare stille fødderne op på, og så læne dig frem og tilbage, eller hvad vej den Og lille kamera. Ja. Godt, jeg skal lige prøve at se, hvordan man gør. Hvordan gør man det her? Bare stille dig op på den. Med hænderne eller fødderne? Med fødderne. Og den skal altid vende den grønne der. Den grønne der skal altid vende foran med din højre fod. Sådan der, og så læn den. Så den anden fod også. Skal jeg vise dig, hvordan man gør? Jakob, skal jeg vise dig, hvordan man gør? Jeg gør det, Jakob. Jeg skal lige vise dig. Skal jeg lige prøve igen? Oh, fuck! Nej, du skal ikke ligge og knippe hækken. Kom nu, jeg kommer op. Jeg skal lige prøve igen. Skal jeg vise dig, hvordan man gør? Jeg tror, jeg vil have fanget den. Oj. Det kan godt sige, det er ikke særlig god til det her. Skal jeg vise dig, hvordan man gør? Tak fordi I gad at se på mig. Nu skal vi lige vise, hvor syg han er til det her. Han kan finde ud af at køre på det. Tak fordi I gad at se den her video, og hej hej.